Hej alle sammen og velkommen til den her video. I den her video der skal jeg teste den her silikone sponge. Ja, hvis I gerne vil se hvordan det går, så skal I jo bare følge med i den her video. Som jeg kan se, så er den her silikone sponge pink, og det er fordi at det er en efterligning af den originale silikone sponge, som er lavet af Molly Cosmetics, tror jeg nok. Molly Cosmetics har lavet en silikone sponge, som er sådan lidt mere clear, eller den er clear, altså man kan se igennem spongen. Og så er den også en del dyrere, men det var jo selvfølgelig også dem, der opfandt produkter, så det er jo klart, at de tager lidt flere penge for ja, deres produkt. Men ja, de er så blevet efterlignet, og efterligningen ser altså sådan her ud. Den koster 90 kroner, og det er pisse billigt i forhold til Molly Spongen, eller hvad det nu er. Egentlig ligner den ekstremt meget. Den har den samme størrelse og samme facon. Den her den er bare pink. Så jeg synes faktisk, den er lidt mere cool. Det de siger, det er, at det her det er lidt mere hygienic. Og derudover så er den jo også skide nem at vaske af igen. Du kan jo bare skylle den under vandhanen, og så er den klar til at bruge igen. Jeg synes i hvert fald, at det er et cool lille produkt. Og ja, hvis I gerne vil se, hvordan jeg påfører min primer, foundation, concealer og baker med den her silikone sponge, så skal I bare følge med her. Jeg starter lige med at påføre noget primer, fordi at jeg tager altid primer på ind under min foundation. Så ja, jeg skal selvfølgelig også tage primer på i dag. Jeg tænkte faktisk, det kunne være sjovt at bare lige prøve at påføre min primer med den her. Så jeg tager bare lidt af min professional primer. Så jeg har altså bare taget lidt af min professional primer ud på den her sponge. Og så prøver vi at påføre det rundt i ansigtet. Okay, det føles sygt underligt det her. Det blev egentlig lagt meget pænt, synes jeg. Jeg synes ikke, jeg kunne se den største forskel. Jeg kunne heller ikke rigtig mærke den største forskel. Udover det er selvfølgelig meget underligt at bruge sådan en her frem for mine fingre. Nå, men nu videre til foundation, som er det vigtigste at teste med den her silikone sponge. Det jeg egentlig plejer at gøre, det er, at jeg sådan tager lidt foundation rundt i mit ansigt. Og så blender jeg ud med min beauty blender. Så jeg tænker, at den her silikone sponge, den ligesom skal have samme metode. Eller den skal bruges på samme måde. Så jeg prøver bare. Det bliver sygt underligt det her. Okay. Wow. Wow. What's happening? Okay, jeg har i hvert fald taget alt for meget produkt. Hold da kæft. Den er en del hårdere end en beauty blender, men det er ikke sådan ubehageligt, hvis man kan sige sådan. Det er sådan en helt anderledes konsistens i hvert fald. Ja, man har virkelig ikke brug for så meget produkt med den her. Altså, det er som om, at jeg er sådan lidt mongol, fordi jeg ikke er vant til at bruge en sponge på den her måde. Men jeg tror også bare, at det er noget, man sådan lige skal vende sig til. Der er også mange veninder, der ikke kan finde ud af sådan tabbe med en beauty blender. Så jeg tror bare, det er noget, man skal vende sig til, men hold kæft, hvor ser det godt ud. Altså, det ligger virkelig pænt. Indtil videre er jeg i hvert fald sindssygt imponeret, men lad os lige se, hvordan den fungerer med en concealer. Jeg påfører bare den her concealer under øjnene. Normalt så har alle de concealer, jeg bruger, også sådan en her slags applikator. Så jeg påfører generelt bare min concealer sådan med concealer applikatoren, og så blender den bagefter ud. Så lad os se, hvor godt den blender det her ud. Ej, nu glemte jeg helt igen, at man ikke har brug for så meget produkt. Ups. Okay, det er som om, jeg har lidt lyst til at sådan holde den sådan her, sådan så jeg ligesom kan komme helt under. Giver det mening? Det prøver jeg altså lige. Okay, det her det gik virkelig hurtigt. Det er lidt svært at komme ind i sådan den inderste krog her. Men så er det bare med at bruge sådan spidsen. Noget andet jeg lige vil sige om den her sponge, det er, at det er som om, at den gør min foundation lidt mere mat i det. Normalt når jeg bruger den her foundation, så er den ikke sådan dewy, men den er heller ikke mat. Den er sådan natural finish, men den bruger jeg så også normalt med en
en beauty blender eller en eller anden sådan våd sponge ting. Og den her, den er jo så ikke våd. Jeg ved ikke helt. Man kan jo ikke rigtig gøre den her våd, fordi at ja, det kan man ikke. Men den gør min foundation lidt mere mat, hvilket er okay. Det er fint nok. Men det betyder jo så også, at jeg godt kan gå ind med lidt mere sådan dewy foundations, hvis jeg får lyst til det på et tidspunkt. Jeg havde lidt frygtet, at man ville kunne få sådan nogle streger, eller den sådan ville trække produktet rundt på sådan en mærkelig måde. Men jeg synes faktisk, at den har fået påført min foundation og min concealer rigtig, rigtig godt. Så jeg er altså sindssygt imponeret indtil videre. Men jeg vil lige give en final test til den her silikone sponge, og det er at bake. Okay, som I kan se nu, så har jeg fået noget translucent puder på her, og nu synes jeg bare, vi skal prøve. Ja. Måske skal man swipe det. Ej, nej, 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 nej. Ej. Okay, det er virkelig svært at påføre det her baking med den her sponge. Det er nok også... det er ikke lige lavet til baking. Det var virkelig besværligt, og det er ikke blevet lagt sådan helt jævnt. Altså, jeg ved godt selvfølgelig, at man aldrig kan få lagt det sådan helt jævnt. Men jeg synes alligevel godt, at, at det kunne ligge pænere end det her. Men jeg tror egentlig bare, at jeg fjerner det med det samme, fordi det gik sgu ikke så godt, det der. Man skal ikke bake med den her. Man skal bare påføre foundation og concealer. Og primer selvfølgelig. Sindssygt godt. Jeg vil lige tage jer lidt tættere på, sådan så I kan se min hud. Og så må I jo også selv gerne lige vurdere, hvordan I synes, det ser ud. Generelt så synes jeg bare, at jeg synes, min hud ser fucking godt ud. Som I nu kan se, så er jeg tilbage med lidt mere makeup i fjæset. Jeg vil lige opsummere, hvad jeg egentlig synes om den her silikone sponge. Jeg synes egentlig, den er ret nice. Jeg synes, det er et innovativt produkt, og jeg vil helt klart bruge det igen. Jeg synes, den var rigtig god til at blende ud. Den giver ikke præcis den samme finish, som en våd sponge giver. Den gør din foundation lidt mere blended, lidt lettere coverage. Den her giver full coverage as fuck. Og så er det jo egentlig mega nice, at du ikke har brug for lige så meget foundation til at sådan proppe i ansigtet. Så din foundation holder altså også meget længere tid ved brug af sådan en her. Er den pengene værd? Hell yeah. Hvis jeg ikke havde fået tilsendt den her, så havde jeg helt klart købt den, bare for at prøve den. Fordi jeg synes virkelig, det er et nice og opfindsomt produkt. Men det var altså alt for den her video. Jeg håber virkelig, I kunne lide den. Og hvis I kunne, så skal I huske at smide et like, og så ses vi snart igen. Hej hej! Samme metode, eller den skal bruges på samme måde, så jeg prøver bare, det er ved at se den af det her, okay, wow, what's happening, okay, jeg har i hvert fald taget alt for meget produkt, hold da kæft. Den er en del hårdere end en beauty blender, men det er ikke sådan ubehageligt, hvis man kan sige sådan. Det er sådan en helt anderledes konsistens i hvert fald. Man har virkelig ikke brug for så meget produkt med den her. Altså det er som om, at jeg er sådan lidt mongol, fordi jeg ikke er vant til at bruge en sponge på den her måde. Men jeg tror også bare, det er noget, man sådan lige skal vende sig til. Der er også mange veninder, der ikke kan finde ud af at sådan tabbe med en beauty blender. Så jeg tror bare, det er noget, man skal vende sig til, men hold kæft, hvor ser det godt ud. Altså, det ligger virkelig pænt. Indtil videre er jeg i hvert fald sindssygt imponeret, men lad os lige se, hvordan den fungerer med en concealer. Jeg påfører mig den her concealer under øjnene. Hej alle sammen og velkommen til den her video. I den her video, der skal jeg teste den her silikone sponge. Ja, hvis I gerne vil se, hvordan det går, så skal I jo bare følge med i den her video. Som jeg kan se, så er den her silikone sponge pink, og det er fordi, at det er en efterligning af den originale silikone sponge, som er lavet af Molly Cosmetics, tror jeg nok. Molly Cosmetics har lavet en silikone sponge, som er sådan lidt mere clear, eller den er clear, altså man kan se igennem spongen, og så er den også en del dyrere, men det var jo selvfølgelig også dem, der opfandt produkter, så det er jo klart, at de tager lidt flere penge for, ja, deres produkt. Men ja,
De er så blevet efterlignet, og efterligningen ser altså sådan her ud. Den koster 90 kroner, og det er pissebilligt i forhold til Molly Sponchen, eller hvad det nu er. Egentlig ligner den ekstremt meget. Den har den samme størrelse og samme facon. Den her er bare pink, så jeg synes faktisk, den er lidt mere cool. Det de siger, det er, at det her det er lidt mere hygienic. Og derudover så er den jo også skide nem at vaske af igen. Du kan jo bare skylle den under vandhanen, og så er den klar til at bruge igen. Jeg synes i hvert fald, at det er et cool natural finish, men den bruger jeg så også normalt med en beauty blender eller et eller andet sådan våd sponge ting. Og den her, den er jo så ikke våd. Jeg ved ikke helt. Man kan jo ikke rigtig gøre den her våd, fordi at ja, det kan man ikke. Men den gør min foundation lidt mere mat, hvilket er okay. Det er fint nok. Men det betyder jo så også, at jeg godt kan gå ind med lidt mere sådan dewy foundations, hvis jeg får lyst til det på et tidspunkt. Jeg havde lidt frygtet, at man ville kunne få sådan nogle streger, eller den sådan ville trække produktet rundt på sådan en mærkelig måde. Men jeg synes faktisk, at den har fået påført min foundation og min concealer rigtig, rigtig godt. Så jeg er altså sindssygt imponeret indtil videre. Men jeg vil lige give en final test til den her silikonesponge, og det er at bake. Okay, som I kan se nu, så har jeg fået noget translucent puder på her, og nu synes jeg bare, vi skal prøve. Ja. Måske skal man swipe det. Ej, nej, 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 nej. Ej. Okay, det er virkelig svært at påføre det her baking med den her sponge. Det er nok også... det er ikke lige... normalt så har alle de concealer, jeg bruger, også sådan en her slags applikator. Så jeg påfører generelt bare med concealer, sådan med concealer applikatoren, og så blender den bagefter ud. Så lad os se, hvor godt den blender det her ud. Ej, nu glemte jeg helt igen, at man ikke har brug for så meget produkt. Ups. Okay, det er som om, jeg har lidt lyst til at sådan holde den sådan her, sådan så jeg ligesom kan komme helt under. Giver det mening? Det prøver jeg altså lige. Okay, det her det gik virkelig hurtigt. Det er lidt svært at komme ind i sådan den inderste krog her. Men så er det bare med at bruge sådan spidsen. Noget andet jeg lige vil sige om den her sponge, det er, at det er som om, at den gør min foundation lidt mere mat i det. Normalt, når jeg bruger den her foundation, så er den ikke sådan dewy, men den er heller ikke mat. Den er sådan en cool lille produkt. Og ja, hvis I gerne vil se, hvordan jeg påfører min primer, foundation, concealer og baker med den her silikone sponge, så skal I bare følge med her. Jeg starter lige med at påføre noget primer, fordi at jeg tager altid primer på ind under min foundation. Så ja, jeg skal selvfølgelig også tage primer på i dag. Jeg tænkte faktisk, det kunne være sjovt at bare lige prøve at påføre min primer med den her. Så jeg tager bare lidt af min professional primer. Så jeg har altså bare taget lidt af min professional primer ud på den her sponge. Og så prøver vi at påføre det rundt i ansigtet. Okay, det føles sygt underligt det her. Det blev egentlig lagt meget pænt, synes jeg. Jeg synes ikke, jeg kunne se den største forskel. Jeg kunne ikke rigtig mærke den største forskel. Udover det er selvfølgelig meget underligt at bruge sådan en her frem for mine fingre. Nå, men nu videre til foundation, som er det vigtigste at teste med den her silikone sponge. Det jeg egentlig plejer at gøre, det er, at jeg sådan tager lidt foundation rundt i mit ansigt. Og så blender ud med min beauty blender. Så jeg tænker, at den her silikone sponge, den ligesom skal...